God dag og velkommen til Lektioflimmer, programmet hvor vi lærer dem at benytte dem af websiden Lektio. Som det første skal de anskaffe dem en personal computer, eller som ungdommen siger, PC. Efter at have åbnet deres PC og valgt deres foretrukne internetbrowser, finder de Magager Fjord Gymnasiums hjemmeside på www.mf-gym.dk. Allerøverst på siden finder de et mikroskopisk link til Lektio. Dette klikker de på. Derefter indtaster de det udleverede brugernavn og password. Dette vil lede dem videre til deres egen forside. Så langt, så godt. På forsiden finder de forskellige nyttige information. Til venstre er en aktuel boks, hvor skolen kan skrive nyttig og aktuel information. Denne kunne for eksempel omhandle busser, eksamener og andre hyggelige hilsner fra kontoret. Til højre finder de deres beskeder. Det er yderst vigtigt, at de holder øje med disse, da de sommetider vil opleve at, om ikke livsnødvendige, så særdeles essentielle meddelelser bliver sendt hertil. Just derunder finder de deres skema. Deres skema for den aktuelle og de kommende dage. Hvis de fører cursoren ind over hvert enkelt modul, kan de se lektier og andet information om undervisningen. Se, det kan de jo sagtens. Vil de vide mere om deres skema, skal de oppe i venstre hjørne vælge fanen skema. Her finder de et komplet skema for resten af året. Er det ikke vidunderligt? Vi gør dog opmærksom på, at ændringer vil forekomme. De på forhånd planlagte moduler vil bære farven blå. Hvis moduler aflyses, vil disse markeres med rød. Og hvis der sættes nye moduler ind, eller moduler flyttes, vil disse markeres med grøn. For hvert modul kan de se oplysning om, hvilket klasseværelse de skal indfinde dem i, og hvilken lærer de skal have. Så hvis de ønsker mere information, kan de klikke på de enkelte moduler. Også her vil de kunne finde deres lektier. Så nu er der ingen undskyldninger for ikke at have lavet sine lektier. Nok om det. Nu er det tid til afleveringer. Altså en gang vælger de øverst en fane. Denne gang ved påskriften opgaver. Her kan de finde alle de afleveringer, som er blevet uploadet, samt afleveringstidspunkt. Elevtid, altså den tid, der er sat af til at skrive opgaven, og afleveringsstatus. Når opgaven er afleveret, markeres den som grøn, og hvis den mangler, markeres den som rød. Når de klikker dem ind på afleveringen, kan de se opgavebeskrivelsen. Det er desuden her, opgaven skal afleveres. Det sker på følgende måde. I nederste hjørne finder de knappen Vælg dokumenter og send. Derefter er det blot et spørgsmål om at vælge den ønskede opgave fra arkivet og trykke OK. Opgaven er nu afleveret. De burde nu være i stand til at benytte dem af Lektios basale funktioner. Hvis de ønsker at vide mere, har jeg blot et godt råd. På med handsken og udforsk på egen hånd. Mange tak for deres opmærksomhed.